Dette er jazzplader. Dette er jazz-CD'er. Dette er jazzdigte. Hent digtsamlingen som e-bog. Det er jazzdigte. Der er den komplette udgave med 25 digte, koster 19 kroner. Der er også mulighed for at hente en gratis udgave med 6 digte. Husk at nyde digtene, fordi det er digte, og det er endda jazzdigte, som er skrevet af Kenneths. Nyd det. På tirsdag.